det er lige lidt, det der ret telefonen der. Ja. Det er dejligt. Vent nu lidt. Ja, jeg er da klar. Det er bare lige at... Og det vil sige, at når du nu er der, så siger det her, vi er... Nej, det er sagt, at du får det. Lad os se det. Vi var bare bare lidt før. Og Bo, så tager han ben nu. Nej, det er ikke. Hårel, når vi begynder på dækket, så starter vi på forparten med 2 20'ere. Nummer 4 og 5 fra søen. Okay, jeg hopper i. Er du klar? Ja. Det er godt. Kommer en tom. Kommer en tom. Ja, der er svøm.